Formålet med den her øvelse, det er egentlig at lave noget let styrketræning for din hoftebøjer. Og det er en rigtig god øvelse at lave, når man ikke har et styrketræningscenter til rådighed. Så øvelsen er meget, meget simpel. Det handler egentlig taget om at gå, og så trække op i sin knæ på lårbenet helt op i vandret. Og så gælder det om at få taget så mange skridt som overhovedet muligt. Mange rolige, kontrollerede skridt, hvor du får løftet helt op i knæet og sænket kontrolleret. Og så, hvis man gør det over en tilpas lang afstand, så skulle man meget gerne opleve, at man bliver lidt træt i sine hoftebøjer.